Ja, velkommen igen, Abel, til Light Channel. Vi er meget taknemmelige for, at du giver dig tid til at tage din bobil, som du kalder det på norsk, og køre en lang tur fra omkring Midt-Norge og hele vejen ned her til Danmark. I dag har vi valgt at tage et emne op. En af de emner, vi vil tage op i dag, det handler om det kommende økonomiske kollaps. Det er ikke nødvendigvis et kristenemne. Jeg fornemmer, at alle mennesker i verden, i hvert fald dem, som følger med i nyhederne og har interesse for, hvad der sker i verden, i den verden, vi lever i, at alle mennesker er mere eller mindre bekymrede for, hvad der kommer til at ske. Ja. Der sker mange ting i verden. Også på den økonomiske platform, mange mennesker er bekymret for, hvad der kommer til at ske. Vil vi opleve en ny international finanskrise, som det skete i 2008? Der er mange økonomer, som bidrager med, personligt synes jeg, meget intelligent bidrag. Men der kan er også, kan du give nogle konkrete eksempler på det? En af de eksempler, som jeg har samlet her, det er nogle artikler fra nogle af de store nyhedsmedier, som vi ser i verden. Og jeg har en her fra The Guardian, som er en af de største engelske aviser, hvor der står, at verdens økonomi risikerer endnu en finanscrash, fald, siger IMF, og det er så den internationale monetære fond, som er en af de fonde, som belåner eller låner mange penge til forskellige lande rundt i verden. Verdensøkonomien, står der her i artiklen, risikerer endnu en finans, altså det nedsmeltning, det er så det engelske ord, som bliver brugt her. Og der giver også en af årsagerne, det er som følge, at de forskellige regeringers fejlagtige eller manglende regulering til at gennemtvinge reformer, som er nødvendige for at kunne beskytte vores finanssystem fra netop den samme opførsel, som man oplevede i 2008 ved finanskrisen i 2008. En anden artikel, jeg har fra Russia Today, som også er en stor international mediekanal. Man kan jo mene, hvad man så vil. Der er måske nogen, som får lidt gåsehud, mildt sagt, når man hører om Rusland, Russia. Men ikke desto mindre, dataerne er egentlig hentet fra den amerikanske finansministeriet, og det er en af de mest bekymrende finansdata, som vi har i dag, det er jo, at den amerikanske gæld, den vokser med $38.000 per sekund. Oh. Og den er nået op til, den er over 21,5 trilliarder dollars. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange, om vi skulle skrive, hvor mange nuller, så vi skulle næsten have haft en til tavle her. Ja, ja. Hvis vi skulle skrive, hvor mange nuller der er efter 21,5 trilliarder. Og det er dollar. Dollars, ja. Ja. Så vi tør næsten ikke gange den op med 6, for at finde ud af, hvor meget det er så i danske eller norske kroner. Mm. Ja. Ja. Så de seneste data står der her i artiklen fra Russia Today, data, som er hentet fra den amerikanske finansdepartement, der står, at USA's nationale gæld er vokset med 1,2 trilliarder dollars alene inden september 28, det vil sige det sidste års tid, det sidste finansår. Ja, og nu er de jo oppe på over dobbelt så mye gjeld som det de hadde i 2008. Ja, ja. Og det er jo tall som viser, hvis man laver en
meget lille hurtig beregning, som viser, at den amerikanske regering og de ansvarlige i USA har slet ikke gjort næsten ingenting. Det viser tallene for at kunne begrænse denne voldsomt stigende gæld. 38.000 per sekund, vil jeg nok sige, at det er en ret stor tal. En anden artikel, My USA, igen. Artiklen her faktisk sender en bøn til himlen. Og der står her en bøn til himlen om at hjælpe os i den næste finansielle krise. Og det er en skribent, en journalist, som også skriver for The Washington Post, som der står her i artiklen, og læg mærke til, at der er links, så disse data, disse artikler kan undersøges. Man kan læse mere om disse artikler, hvis man har lyst til det. Det, som er tankevækkende igen, det som artiklen, som er fra september, som der står her, september 18, så det er ikke mere end knap 14 dage, 3 uger siden, lægger stor vægt på, at finanskrisen i 2008, som blandt andet i USA, der bliver lagt vægt på, at det var Lehman Brothers, banken, som forårsagede finanskrisen i 2008. Man har ikke gjort ret meget for at forhindre, at de samme mekanismer, de samme måder at drive bank på og virksomhed, og også de samme typiske former for kredit, som bankerne, de ikke er blevet mere reguleret eller mere begrænset. Så derfor disse økonomer peger på, jamen risikoen er der stadigvæk for, at finanskrisen vil opstå på omtrent det samme baggrund, som opstod i 2008. Jeg har opsummeret her kort på engelsk. Lehman Brothers, de gik konkurs 15. september 2008. Overser, hvorfor det gjorde det. De gjorde det 20 år efter denne finanskrise, som blev forårsaget. Der står her, at disse mennesker, disse lovgivere, som har haft ansvar, disse politikere, for at netop overbevise offentligheden, at det, de har gjort for at begrænse, at det, de gjorde, det var jo egentlig kun for at redde bankerne, og ikke den offentlige gæld, og ikke den menige mand på gaden. En anden artikel, som vi har, det er fra Ottawa Citizen. Jeg går ud fra, at det er en kanadisk tidsskrift, som stiller spørgsmålstegn, hvorfor er vi ikke klar til den næste finanskrise? Og en kort opsummering, som jeg har her, på godt nok på engelsk. Jeg vil ikke gå den igennem alle de punkter, jeg har noteret her. Men det, som artiklen påpeger, det er, at både i 2008, der var den amerikanske Federal Reserve Bank, som man kalder Fed, som er den bank, som styrer mere eller mindre den amerikanske økonomi. Kort inden Lehman Brothers, som var årsagen til kollapsen i 2008, havde stemt til ikke og tage noget som helst beslutning eller action i forhold til den kommende finanskrise, og at i dag vi står i den selv samme situation. En anden artikel fra The Trumpet, der står her, hvor muligt er det endnu en finanskrise 10 år efter. Og der stilles igen spørgsmålstegn her, at sin regering, og det er så den amerikanske regering, har ikke haft mulighed, har ikke kunne formå at styre økonomien, så har man mere end dobbelt gæld og forhøjer den amerikanske gæld i forhold til 2008. Ja. Og det, som jeg lægger mærke til, det er det, som der står her sidst i punkt nummer 5.
Hvor skal vi kigge efter svar, hvis vi ikke kan kigge mod politikerne, hvis vi ikke kan forvente, at regeringer og de forskellige mennesker, som har ansvar i de forskellige lovgivende lag i samfundet, hvor kan vi finde problemet, der står her? Og var det mere, der står her, var det mere problemer rodfæstet i denne i motivationen af de her tusindvis af individer, som tog disse finansielle beslutninger? Og det synes jeg er meget vigtigt pointe. Det kommer egentlig fra de mennesker, som har skrevet denne her artikel, at der stilles egentlig spørgsmålstegn, og man begynder at kigge på at sige, at det er ikke kun fordi, vi har taget forkerte beslutninger. Det er ikke kun fordi netop de virksomheder eller de finansielle sektorer ikke har kunne formå at bringe den profit, som man har forventet på grund af det, man kalder i hvert fald i USA, act of God. Det er sådan et udtryk, man bruger for ligesom at fjerne ansvaret nogle gange. Mm-hmm. Men man går ind og kigger faktisk og siger, at der er altså nogle mennesker, som enten har haft en forkert motivation, eller taget nogle forskellige forkerte beslutninger, som har gjort, at vi er nået til den situation, vi er i dag. En anden artikel her fra Vox, hvor tæt er vi på den næste finanskrise? Og der er så otte eksperter her, som går ind og giver deres mening og holdninger med hensyn til den næste finanskrise her. Den finanskrise, som bliver kaldt i dag, finanskrise Great Recession 2.0, det vil være uundgåeligt. Så igen, finansfolk her, de peger på, at den næste finanskrise, den vil være uundgåelig. Det er ikke noget, de gætter sig til, det er ikke noget, vi også her spekulerer. Der findes mange videoer på YouTube og andre, som forsøger at hisse stemningen op. Det er ikke det, der er vores formål her med denne optagelse. Men der, som der bliver påpeget i artiklen her, 2008, finanskrisen fra 2008, har ødelagt en ret stor del af verdensmarkederne, og det har kostet mange mennesker job og huse og så videre. En artikel, som jeg lagde mærke til, at Per Francis, som jo egentlig burde holde sig til mere den religiøse del af den katolske kirke. Mm-hmm. Men vi ved jo, hvis man giver sig tid til at læse og studere nogle af disse bøger, som vi blandt andet har her på bordet, Bibelen, Den Store Strid, hvis man kigger tilbage i historien, så fortæller historien os, at Vatikan har haft og har stor indflydelse på verdensøkonomien. Så det er ikke en spekulation, og jeg formoder, at det er heller ikke noget nyt for i hvert fald for de fleste af vores siger, at Vatikan har indflydelse og har haft på verdensøkonomien. Og jeg ved, at du kommer lidt ind på det lidt senere. Ja. Men det, som Pope Francis kraftigt kritiserer i artiklen, det er netop det, som man kalder inden for børsen og inden for finansverdenen, det man kalder det vater. Og du spurgte mig tidligere, og i min forståelse, at hvis der er nogen, der ikke ved, man kan slå det op på internettet, så har det noget med aktier, en virksomhed, som går på børsen, værdsætter sin værdi i form af aktier, og ud af disse aktier, så udtager man jo disse derivater, som er bundet fast til aktieportefølgen, og den er bundet fast til aktieværdien. Og som vi ved jo i dag, at det, der foregår på børser, i hvert fald de store børser, det er jo ren og skær spekulationer. Det har jo i sig selv ikke noget andet finansværdi end disse spekulationer, og jeg ved, at der er måske mange økonomer og finansfolk, i hvert fald folk, som spekulerer i disse aktier på børsen, der vil være mig imod det, jeg siger. Men det er i hvert fald det, som jeg ved og tror på nuværende tidspunkt, hvad der foregår på børsen. Men ikke desto mindre, så står der her i artiklen fra den 17. maj 2018, som
blev udgivet i Bloomberg Finans under titlen Paven kalder det vattenmarkedet en tikkende tidsbombe. Alle mennesker, siger han, tager sigte på det vatten, fordi der er en profet i det. Vatikaner kalder dem en tikkende bombe. De usædvanlige angreb det vatten og sjældent niveauet for en religiøs doktrin, siger artiklen, men i tråd med Francis skeptiske syn på uheldig global kapitalisme. Vatikaner siger, at der er i visse områder det vatmarkedet i et etisk tomrum. Så Pave Francis siger, forsøger i hvert fald at påpege på, at det etiske tomrum, som findes i finansverdenen, er jo det en af de største problemer. At de her finansfolk og mange af de lovgivende komiteer og lovgivende politikere tager slet ikke det etiske baggrund med i disse beslutningsprocesser. Mm. Og det er jo et større problem. Det som også jeg vil påpeger her, som artiklen også påpeger, at i denne nye økonomiske og lovgivningsmæssige orden foreslås, som er foreslået af den romersk-katolske kirke, så er kapitalisme eller privat virksomhed, det skal fjernes. Mm. Og jeg ved, og jeg ville så anbefale, hvis der er nogen, der vil gerne vide mere om det, så skal jeg de gå på endtime.net og også på din YouTube-kanal. Du har lavet indtil flere video om netop, som forklarer den økonomiske krise. Ja. Den økonomiske krise, men jeg tænker specifikt på FN's agenda 2030, ja. Som går meget specifikt ind på at netop at fjerne retten til eje, til privat eje. Mm. Så når kapitalismen ødelægges, kontrolleres køb og salg ikke længere af private virksomhedsejere, men kan kontrolleres af et regulerende agentur, som vil muligvis være romersk katolicisme. Mm-hmm. Og jeg tror, jeg har en fornemmelse af, hvorfor du egentlig smiler, fordi tænker du måske på Bibelen, tænker du måske på Åbenbaring 13 eller Åbenbaring 18? Ja, nei, jeg tenker på litt at den romersk-katolske kirke, de er vel egentlig interessert i å vinne litt på disse krisene også, mm. og prøve å få en eller annen innflytelse og makt, og endre et system sånn at de får mer makt. Ja. Men gå gjennom ja. Resten av de... Jeg synes det er interessant å se at... at de vanlige avisene og eksperter innen økonomi, at de trekker fram det som vi har sett fra Bibelen, at det vil komme en økonomisk krise. Og vi kan jo snart begynne å bevege oss inn på det området, men det er interessant at du lister ja. Opp det ene etter det andre, sånn at det er ikke bare vi som kommer med noen påstander her, men liksom... Hvis man følger med i det som disse økonomiske ekspertene kommer med, så ser vi at de er veldig oppmerksom på at det vil snart komme en ny økonomisk, gigantisk ny økonomisk krise. Nå har du allerede løftet opp for at din verdensanskuelse, det vil si de briller du tar på, det er Bibelen, det er de kristne briller. Så det betyder jo også, hvis jeg må fortolke dig lidt, at du ser også disse begivenheder, den kommende finanskrise, gennem Bibelens briller. Er det korrekt forstået? Ja. Kanskje før vi begynner å bevege oss inn på det, er du ferdig med din oversikt nå? Da er jeg litt mye. Gjør det, gjør det. Ta deg først. En annen artikkel jeg har fra Catholic News Agency, som er en av de mange nyhedsagenturer fra den katolske kirke og Vatikan, der påpeges her, at for første gang, i hvert fald officielt, så udsender Vatikan kardinal Parolin til at deltage i denne i et Bilderberg-møde, og det skete den 6. juni 2018. Jeg har lave en liste her med nogle af disse emner, som jeg mener har stor betydning, ikke kun for os to her, ikke kun for Light Channel eller kristne som sådan, men så sandelig også for verden. Alle mennesker, uanset religion.
uanset hvilken briller man tager på. Det her vil være nogle aspekter, som vil ramme alle mennesker. Og den ene af dem er, og som jeg skriver her, overvej disse emner inden for rammerne af det romersk-katolske perspektiv. Populisme i Europa, udfordring mod uligheder. Det ser vi også mange steder. Fremtidens arbejde, kunstig intelligens. Der er mit valg her snart i USA. Frihandel, USA's verdenslederskab, Rusland, quantum computing, Saudi-Arabien og Iran, postmoderne verden, aktuelle begivenheder som arbejde, handel, databehandling, andre områder med hensyn til økonomi, blev drøftet på konferencen med input, det vil sige med indslag fra Vatikan selv. Med baggrund i dette møde, så er Pave Francis opfordring, står der her, og det er egentlig jo det, som jeg også bemærker til, det er, at han understreger, at man opfordrer til en ny økonomisk orden. Og så videre har jeg taget frem her, at Vatikanet, specielt det som den organisation inden for Vatikanet, som hedder Kongregation for Troslære, foreslår at opfordre til en myndighed, som kan regulere de finansielle markeder. Og du kan kanskje forklare hva dette Kongregasjon for Troslære, hva det er? Ja, jeg har sånn sett... Hvem er det som står bak det? Der står allerede her, at det er egentlig det moderne navn for inkvisisjon. Ja. Og man skal ikke gå så langt egentlig tilbage i historien. Altså, vi taler ikke om tusindvis af år tilbage, men hundredvis af år tilbage. Måske de fleste vil huske den spanske inkvisition, som nok var det mest berygtede form for inkvisition. Men kort fortalt er inkvisitionen, den var jo den del af den katolske kirke under det mørke middelalder, og deres opgaver gik primært ud på at omvende det, som den katolske kirke på det tidspunkt kaldte for kættere, det vil sige omvende dem til katolicisme. Mm. Og det betyder jo sig selv, at religiøs frihed var jo ekskluderet, det fandtes jo ikke. Så os to var vi født under det mørke middelalder, så enten har vi haft den mulighed at omvende os til katolicisme, med mindre vi kunne skjule os et eller andet sted i bjergene. Ellers, hvis vi ikke ville gøre det, så kunne vi jo vælge mellem at blive brændt på bål, tortureret, eller andre former for tortur. Ja. Og det er den moderne inkvisition, som i dag kalder sig Kongregation for Troslære, som er kommet på et niveau i verden, blandt andet på disse topmøder, som Bilderberg er. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvem Bilderberg, dette komité er, så består jo af at verdens topfolk. Det er ikke kun regeringsfolk, men det er verdens topforretningsfolk. Mm. Og jeg håber, du kommer lidt ind på det her. Mm. Og det var så en af de sidste artikler. Man kan finde mange artikler fra sandfærdige kilder. Jeg gør mig i hvert fald altid umage, så vidt jeg kan, og gå bagved og undersøge, hvem er disse, hvis jeg ikke i forvejen kender disse kilder, hvem er disse kilder. Det tror jeg, det har en stor betydning for den troværdighed, som vi ønsker at præsentere vores siger for. Så det vi har gjort indtil nu, vi har lavet en såkaldt status quo. Hvordan ser verden i dag? Disse artikler er stort set ikke kun fra 2018, men vi taler om knap nok sidste måneds tid. I september måned 2018, finansfolk, store aviser og store artikler i verden, der er en stigende respons på, og der påpeges på, at vi nærmer os en stor finanskrise. Så er vi nået til det punkt, hvor vi enten kan vælge at sige, jamen, det har vi jo så konstateret, vi kan ikke gøre noget ved det. Lad os leve vores liv videre, som vi plejer, og så må vi sige, hvad der sker. Det er den ene mulighed. En anden mulighed, det er jo, at
være løsningsorienteret. Men for at kunne være løsningsorienteret, så kræver det jo, at først og fremmest, at man konstaterer problemet. Men når man konstaterer problemet, så er det jo en påtvunget nødvendighed at finde årsagen til problemet. Så loven om årsag og virkning, den gælder også i denne her situation. Mm. Det er ikke noget, som igen vi forsøger at hisse en stemning op. Det er noget, som kommer til at påvirke hele verden. Det betyder, at alle nulevende mennesker her på jorden vil jo være påvirket af denne kommende finanskrise, mere eller mindre. Mm. Og dermed kommer vi jo til vores udgangspunkt, fordi endnu en gang så viser det sig, eller gør det, at Bibelen har ret, eller har Bibelen noget at sige om de her ting. Mm. Har Gud, den kristne Gud, fortalt os, at det her kommer til at ske, og hvorfor kommer det til at ske, og hvordan kommer det til at ende? Mm. Ja, jeg vil også gjerne da tilføye til det som du har sagt, at jeg har jo også da brukt litt tid på å så gå på nettet og se litt, ikke for det, man kan ikke stole på alt som er på nettet, men man får noen impulser allikevel. Mm. Og jeg har sett litt på noen av disse kjente økonomene som Jim Rogers, Ron Paul, Christopher Green, David Stockman, Peter Schiff og mange andre som ligger der inne. Og de har liksom samme budskapet, at verdenssituasjonen er sånn nå usikker, ikke minst på grunn av alle land som har masse gjeld. Det er ikke bare USA det er snakk om her. Men jeg kan nevne opp noen andre, sånn som Japan, Grekeland, Spania, Tyrkia, Iran, Venezuela, Island, India, Australia, Argentina, Irland, Portugal, Belgia, Nederland, Frankrike, Kanada, Italia, England, Østerrike, Malaysia, Ungarn, Tyskland, Brasil, Polen, Kongo og så videre. Vi kan bare fortsette listen, men dette er kanskje noen av de mest kjente som har store lån og som sliter med det. Og du kan godt si, hvis det nå går galt med USA, som har liksom den største økonomien i verden, så vil det få innflytelse på alle andre som også ligger veldig tynt i, liksom ligger i skorpa. Det, hvis jeg lige må bryde ind, det er jo kendt i det, at de fleste verdensøkonomier er jo bundet til den amerikanske dollar. Ja, ikke sant. Og vi har set, som vi talte for nylig, at der er lande, blandt andet Rusland, Iran, Kina og nogle få andre lande, som forsøger at gøre sig uafhængige af den amerikanske dollar. Ja, og det skal vi komme lidt tilbage til. Først, før jeg synes det var interessant at du kom ind på der, at egentlig så er det liksom ikke noe særlig styring på økonomien i dag. Mm. Hvis vi kan si det styring, sånn at det ikke er noe styring, det kan vi ta sånne gåselaber. Men for eksempel aksjemarkedet, jeg vil bare skrive her om... hvis vi sier at aksjene de går jo opp sånn, ikke sant? Helt sånn, og kommer disse kollapsene, og så er det litt sånn. Og vi regner med at om det er en sånn et kollaps, så kommer det seg opp igjen, liksom. Mm. Sånn. Sånn har det vært opp gjennom tiden. Og det er jo selvfølgelig denne måten å leve på, de som har satt masse penger i aksjen, ikke sant? Det er jo veldig usikkert. Mm. Som du sier, det er jo veldig usikkert alt dette her. Noen ganger så har du liksom, ser det ut for at du får veldig mye ut av pengene dine, ikke sant? Og andre ganger så går det liksom veldig langt ned, og det er liksom ikke noe det, ja, hvis vi kan ta sammenlignende da med for eksempel renten her, så vil vi si for eksempel hvis vi levde her på, jeg levde jo her på 1960-tallet, hvor vi hadde en relativt høy rente, og så kommer renten, så går den ned og ned og ned og ned. Det er jo litt mer stabilt allikevel, ikke sant? Og så i dag så har vi da altså, om vi sier her i 2018-19, ikke sant? Vi er snart 2019 nå. Så er jo renta helt nede på bånd. Det er jo liksom... 1%, 2%, 0,5, altså det er jo
Sånn at dette har pågått liksom i lang tid. Og bankene har også tjent lite penger på dette her. Og de vil også gjerne ha mer penger. Mm. Så de ønsker jo at renten, ja, jeg vet ikke hva de ønsker, men hvis de skal ha mer penger, så må de jo renten snart stige oppover da. Og jeg vil si at dette er en smart måte hvor de har kjørt renten ned på et sånt et lavmål som gjør at mennesker, de liksom, vi sier på i Norge da, de har gått på limpinnen. Mm. Så de har falt for denne lave renten, og så har de tatt masse lån og har store lånsbyrder. Og når vi forventer da et kollaps, og da sitter de altså med en masse lån og store byrder, og så mister de kanskje jobben sin og mister pengene, og så har de ikke penger til å betale renter og avdrag og mat og alle utgifter som kommer. Mm. Og så mister de snart både bilen og huset og alt sammen. Ja. Jeg vil lige skyde inn her at der er ingen av oss to der er økonomiudannet, eller vi er ikke finansfolk. Nei. Så vidt jeg ved, du er ikke aksjespekulant. Det er heller nej. Ikke. Nej. Jeg stoler ikke personligt på aktiemarkedet af forskellige årsager. Det vi kigger på her, vi kigger fra et almindeligt menneskes perspektiv, men også fra en bibelkyndigs perspektiv. Ja. Igen, vi tager Bibelens briller på. Mm. Og det vi kan vurdere ud fra, det er disse forskellige modeller, som finansfolk og bankfolk og forskellige regeringer har mere eller mindre påduttet over os alle sammen i tidens løb. Og ikke desto mindre, det som mange af de her artikler påpeger på, det er, at de finansmodeller, man har haft siden 2008, ingen af dem har gjort verdens økonomi bedre, tværtimod. Mm. Fordi det er meget nemt at sige, kig på fakta, ja. Kig på frugterne. Ja. Det, hvor vi er i dag, det er mere en dobbelt fordobling af ikke kun USA-skæld, som du påpeger på, men verdensskæld tilsammen. Mm. Så disse modeller er ikke kun fejlagtige. Vi kan ikke nulstille verdensøkonomien og så sige, okay, den gik ikke, når vi når der i bunden. Mm. Vi starter lige forfra igen. Ja. Det er det ene ting. Og det andet er, som jeg påpeger, når man taler om gæld, når man taler om de forskellige lande skylder penge, hvem skylder de dem til? Findes der en entitet, som fungerer uafhængig af verdensøkonomien? Det gør det åbenbart. Mm. Og der har vi jo en af dem, det er jo Verdensbanken, den ene et andet er jo IMF. Det er åbenbart et system. Mm. Man kender også til det, man kalder et offshore-system, som styres fra The City of London, som er et selvstændigt, mere eller mindre stat inden for London. Og det er en parallel bankverden. Vi har hurtigt vil jeg indskyde, vi har jo den store hvidvaskningssag i Danmark, som nok de fleste har hørt om, hvor den danske bank har formået via deres estiske filial at hvidvaske 1300 milliarder kroner. 1300 milliarder danske kroner. Vil det påvirke verdensøkonomien eller Danmarks økonomi eller andres økonomi? Det kan jeg ikke personligt vurdere. Men vi kan sige, at mange af de her faktorer og mange af de her finansfolk og banker, som har bidraget til den situation, vi er i dag. Mm. Det, som jeg tænkte på, jeg vil komme ind på det bibelske perspektivet. Ja. Det vil vi jo. For det er det, vi fester tillit til. Det andre, det er liksom oplysninger, som vi prøver at komme med fakta så mye som muligt. Men inden du gør det, hvorfor vælger du Bibelen? Kort fortalt. Jo, fordi at jeg har sett at Bibelens profetier har gått i oppfyllelse. Verdensrikenes oppkomst og fall har blitt sånn som Bibelen har forutsagt lenge før det har skjedd. Så Bibelen har forutsagt det. Profetien om Jesus i det gamle testamentet som ble oppfylt med Jesus. Og vi ser også nå, derfor så, fordi vi ser at Bibelen har vært pålitelig, så tror vi også at disse siste begivenhetene også vil skje. Så din tidlige erfaringer er blevet levende gjort, fordi for dig er det jo beviser i dag, ja. Som falder
den ene efter den anden. Ja, fordi vi, når vi nå kommer snart inn på det som Bibelen sier om disse tingene her, så vil vi se, prøve å se litt det i lys av det som skjer i dag. Og da vil jeg vil også samtidig, nå har du snakket litt om USA, og vi har funnet ut at statsgjelden, du skriver med geld, vi skriver gjeld med jod her. Så. Ja. Den er på cirka, du sa det var på 21,5, og vi kan si at den vil være på 22 trillioner dollar. Ja. Ikke sant? Trillioner dollar i slutningen av dette året her, 2018. Og så har du det private lån, altså som vanlige mennesker har. Det er i dag på cirka 13 trillioner. Kanskje utslatt ut, men vi kan la det være det, men det stiger også drastisk. Så til sammen så har vi altså 35 trillioner pluss, fordi dette dekker ikke alt. Og sånn er det for eksempel enten du er i Danmark eller i Norge. De har jo, jeg vet ikke hvor mye gjeld Danmark har, men de har sikkert også noe statsgjeld, og private mennesker har jo mye gjeld. Sånn er det i nesten alle land nå. Og hvis det går sånn som vi tror, og det som du har forespeilet her av disse økonomiske ekspertene, at det kommer et gigantisk økonomisk kollaps, så er det klart at disse, både land og folk, de står dårlig an. Og det er derfor at vi da kan si at vi, hvis vi skal trekke fram Bibelen, hva Bibelen sier for noe om dette her da, så slår vi opp til åpenbaringsbokens 18. kapittel. Ja. Kapittel 18, og jeg vil faktisk lese litt fra det som vi finner her fra det 18. kapittel. Og det er overskriften her fra det 18. kapittel og det 9. vers. Vi kan begynne fra det 9. vers. Kongene på jorden har drevet hor med henne. Det er snakk om sjøgen, og alle kjennetegn, det har vi tatt fram i andre programmer, alle kjennetegn på sjøgen passer på den katolske kirke. Ja. Det er de som er pengene, det er de som er sølle, det er de som er gulle, og alle handler med sjøgen. Og det står at kongene på jorden har drevet hor med henne, og har levd i luksus med henne. De skal gråte og klage over henne når de ser røyken når hun brenner. De skal stå på avstand av frykt for hennes plager og si, ved den store byen Babylon, den mektige byen, for på en time er dommen din kommet. Og kjøpmennene på jorden skal gråte og sørge over henne, for ingen kjøper varene deres lenger. Og så står det her da at de kjøper av sjøgen, da handler med sjøgen, med gull og sølv og kostbare steiner og perler og fint lin og purpur, og så blir det regnet opp her olje og vin og alle mulige handelsvarer som de handler sammen med sjøgen. Og så hopper vi da til vers 17, for det står, på en time ble hele denne store rikdommen ødelagt. Hvis hver skipsfører, alle som reiser med skip, sjømenn og alle de som har sitt arbeid på havet, sto på avstand, og de ropte da de så røyken fra hennes brand og sa, hva er som denne store byen? De kastet støv på hodet og ropte, gråt og klaget og sa, ved den store byen hvor alle som har skip på havet ble rike ved hennes rikdom. Og så står det, for på en time er hun blitt lagt øde. Fryd deg over henne, du himmel, og dere hellige apostler og profeter, for Gud har dømt henne, for dere har en rettferdig dom. For har dømt henne for dere med en rettferdig dom. Tre ganger i dette kapitlet så ser vi at all hennes rikdom vil bli ødelagt på en time. Og det er interessant når man, jeg har grunnteksten både for Textus Receptus som jeg har her, King James Bibelen, og også Codex Vaticanus og Codex Sinaiticus. Og det Nye Testamentet er jo på gresk,
Og når vi ser på dette ordet en time, så er det brukt et grunntekstord som heter håra. Og det betyr ganske enkelt en kort tid. Så det vil si, nå er vi her i 2018, i slutten av 2018. Og så er det liksom da at i løpet av, vi hadde jo et krakk da her på 2008, ikke sant? Da hadde vi en nedgang, økonomisk kollaps. Og så står vi, så får vi kanskje, jeg vet ikke hvor mange sånne nedganger vi får, men i løpet av kort tid så vil det store krakket komme. Hvor alt vil bli lagt øde på i løpet av kort tid. Så på grunn av denne i løpet av kort tid, så ser det ut for meg at dette vil komme liksom litt, sånn, litt i skubb. Og det har de jo gjort helt ifra 1929. Så har vi hatt flere sånne små skubb. Men nå, det som var i 2008, var jo et veldig kraftig skubb. Ja. Og Bibelen åpenbar at dette vil ende med den store kollapse, hvor all rikdom vil liksom, det vil ikke bli noe verdt. Ja. Pengene blir ikke noe verdt. Selv om jeg må skyde litt inn og et spørsmål, det kan være at der er noen der slet ikke har forstået eller har lest åpenbaringsbogen. Kan du kort fortelle, uden at gå i detaljer, fordi det kræver noen større studier, hvem er skøen? Hvem er denne store by? Hvem er jordens købmænd? Ja, og, ja da, altså, vi har jo vært igjennom hele dette i kapittel 17 og kapittel 18, så får du skøgen. Og det står at det er den som liksom alle kongene på jorden har hatt, liksom, har hatt hor med denne, åndelig hor med denne. Mm. Det er de som alle handler med skøgen. Og det er skjøgen som har sølle og gulle. Ja. Det står også at alle blir ført vill av skjøgens trolldom. Ja. Og det står at i for eksempel det siste verset i 17. kapittel, så står det at «Og kvinnen som du så er den store byen som hersket over kongene på jorden». Ja. Så Bibelen åpenbarer at det er den katolske kirke, hvor alle disse kjennetegnene passer på skjøgen. Det er fordi det står også i vers 5, så står det at «Og på hennes panne var det skrevet en hemmelighet, et navn, Babylon den store, mor til skjøgene og til styggedommene på jorden. Og jeg så at kvinnen var drukket av de helliges blod og var blodet av Jesu vittner, og da jeg hørte henne undret jeg meg meget». Fordi det ser så fint, den katolske kirke ser ut for med alle disse fantastiske bygningene og alle fine sangene og messer og alt sånt, så ser det ut for at det er så fantastisk fint. Ja. Og derfor så undrer Johannes, han undrer seg over at denne kirken kan være den store forførende kirken. Mm. Og en av de ting som jeg undrer så over, hvordan kan det være at det er ikke særlig mange mennesker der reagerer, i hvert fald dem, som jeg færdes med. Og når jeg læser forskellige andre artikler, den katolske kirke Vatikan er i dag ikke bare inviteret, men er faktisk vært for mange af disse internationale topfolk, vært for disse internationale finansmøder. Som vi lige nævnte før, i dag deltager de, og der bliver lyttet til, på en af verdens mest ansette møder for topfinansfolk og lovgiver, som Bilderberg er. Mm. Og det burde få menneskerne til at sige, at det som en lille del af den protestantiske, den tilbageværende del af den protestantiske verden, som stadig påpeger på, at den fortolkning, den forståelse, som protestantismen har haft i tidens løb, vedrørende pavemagten, er gældende stadig. På trods af at de fleste kirker er faldet for at gå tilbage. Mm. Det vil jeg bare nævne som en, synes jeg, et vigtigt pointe. Mm. Men det, som du ønsker at påpege med de her ting, det er ikke nødvendigvis her, vi har ikke tid til at gå i dybden med disse kapitler i åbenbaringsbogen, men fortsæt, vær så god. Nej, det er jo veldig interessant, som du var inne på, at paven han ønsker en ny økonomisk orden. Mm.
Og du kan godt si, jeg vil også lese et vers her fra det 18. kapittel som vi snakket om nå, om dette store kollapset som vil komme. I vers 23 så står det, «For dine kjøpmenn, sjøgens kjøpmenn, var de store menn på jorden, og ved din trolldom ble alle folkeslag forført.» Så verden er forført. De forstår ikke at det er den katolske kirke som står bak denne store handelen over hele verden. Og i dag så forsøker de å lage et slags en ny økonomisk orden, hvor alt skal inn under de store selskapene som den katolske har sine investeringer i. Og vi har jo lige læst artiklen, hvor den katolske kirke oppfordrer verdens købmænd til at der skal opprettes en et regulerende myndighed. Ja. Og hvem skulle denne regulerende myndighed ja. Være? Hvem vil verden vælge i dag? Fordi verden forventer moral og etik. Og hvem vil vælge verden i dag? Som ja. Både den tidligere amerikanske præsident Bush, Obama, jeg husker, jeg har selv personligt set det, de mener, at der er kun en mand i denne verden. Ja, og der er kun en entitet, ja. Som kan bidrage med denne moral og etik, og netop når vi taler om finans, til denne regulerende myndighed. Så det, jeg vil sige med det, det er, at jeg ønsker at opfordre alle, som vil se denne video, at tænke sig måske lidt om, det her er ikke adventist spekulationer. Det er ikke kristens spekulationer. Vi ser beviserne, at det, som Bibelen har peget på, det ser vi ske her og nu. Ja. Mm. Men jeg vil påpeke igen, at denne teksten her forteller at pavemaktens kjøpmenn var de store menn på jorden, og ved din trolldom ble alle folkeslag forført. Så det er Vatikanet, det er sjøgen her, som har sølle og gulle, og alle handler med henne og blir rik. Men saken er at når dette kollapset kommer, som Bibelen har åpenbart, i løpet av kort tid, så vil jeg si at Vatikanet har ikke kontrollen heller. Fordi å styre og lage en ny økonomisk orden, og styre og tro at man skal liksom få kontroll over hele verdens finans, at de skal få profitt og styre dette. Det er et stort apparat, så stort at Bibelen åpenbarer at dette kommer til å gå rett ned. Ja. Så det vil si at det kommer ikke til å gå slik som den katolske kirke ønsket det skal gå. Eller verden som sådan. Ja, ja. Så det du påpeger på, når denne finanskollaps vil ramme verden, på trods af de anstrengelse og på trods af de nu myndigheder eller den lovgivning, som vil træde i kraft, ja. Blandt andet et kontantløst samfund og mange andre aspekter, som man vil jo forsøge for at regulere, så vil det ikke hjælpe. Er det det, Bibelen siger? Ja, ja, til slut så vil det blive sådan i dag. Jeg husker jo i 2008, så snakket jeg med en bankmand. Og han sagde, at ja, det her vil fællesskabet ordne. Og hvem er fællesskabet? Ja, det er bankmænd. Mm-hmm. Og de store, de som sitter i finans og i regering og positioner. Det vil fællesskabet ordne. Og de fikk jo på en måte en orden på det i 2008, kan vi si. Men allikevel så er usikkerheten så stor nå, både på finansmarkedet og fordi det er alle land, så mange land har så store lån, så er det veldig stor usikkerhet. Og hvis det bare kommer, hvis USA skulle liksom nå gå under fordi at de bare tar lån og lån og lån, og hvem tar de lån av? Jo, de tar lån av The Federal Reserve System, som den katolske kirke står bak. Federal Reserve System, Rothschild og disse menneskene, det er Vatikanets finansfolk i USA. Så USA er under deres hånd. De er styrt av disse private folkene som har denne private banksystemet. Ja, og det er det som Bibelen åpenbarer, at det er sjøgen som står bak dette her, og vi blir lurt av sjøgens trolldom. Ja. Og til slutt, Så jeg vil, for å prøve å finne noen løsninger på dette her, så vil jo jeg oppfordre
de som ser på det her til å komme seg, så sant det går an, å komme seg ut av den gjeldskrisen som de forskjellige mennesker er, enten det industri, eller det land, eller det privatpersoner, så er det om å gjøre, og så prøve å innordne sitt liv slik at man kan komme ut av denne krisen her, at man blir fri for gjeld, fordi Bibelen sier at låntageren er långiverens trell. Så vi er treller under banksystemene, og de kan gjøre med oss nesten som de vil. Og så er det en annen ting. Nå vet vi at nå vil de snart ta bort alle papirpenger. Kontanter. Og så blir det bare sånn et ID-kort, eller hva det blir. Og i Norge så forsøker de jo å snakke om at de vil prøve å gjøre det slik i løpet av 2020. Og det var faktisk snakk om de skulle prøve å gjøre det i løpet av 2017. Men nå er det altså i løpet av 2020, og jeg tror det er fordi at de prøver å få dette likt i andre land. Mm. Og da blir det sånn at da har du og jeg, vi har ikke kontroll med våre penger. For da er det bankene som eier alt. Og hvis det er en økonomisk krise, og bankene sier at vi trenger dine penger, så er det de som har kontroll med dine penger. De kan si for eksempel at du kan få 100 kroner hver uke, eller sånn. Eller hver dag, eller hva det er for noe. Men det er de som har kontrollen. Og de kan bruke pengene som de vil i en krise. Og så vi må være klar over at vi står under liksom bankenes styring. De tar over nå. For oss. Ja. Og jeg mener jo at dette har faktisk også en stor betydning fordi Bibelen sier i Åpenbaringen 13 at de som ikke vil ta dyrets merke, de vil ikke få lov til å kjøpe og selge. Så det vil bli et press på de menneskene som vil gjøre Guds vilje. De vil ikke ta dyrets merke. Fordi dyret, vi har jo lest Luther og Calvin og Hieronymus og Hus, alle disse reformatorene, de sa jo at alle kjennetegnene på dyret passer på den katolske kirke. Og det har jo jeg lest masse om, og jeg har kommet til akkurat den samme konklusjon. Og da sier den katolske kirke at de har et merke, og det er det at de har innført søndagen, den første Bibelens første dag i uken, i stedet for søndagen. Og de sier at den handlingen som de har gjort med det, er et merke på deres guddommelige makt og autoritet i religiøse saker. Men hva har søndagen og dyrets merke med det vi taler om? Jo, fordi at hvis det nå blir sånn som Bibelen åpenbar her, at den som ikke vil ta dyrets merke, som vi da anser som søndagen som den katolske kirka har satt inn som deres hviledag i stedet for Bibelens syvende dag. De som da ikke vil akseptere den løsningen som den katolske kirka har gjort, de vil ikke få lov til å kjøpe og selge. Og da kommer, dette har jo med finans å gjøre. Ja. Jeg vet at måske for noen som sier det her, det virker som et postulat som er skutt fullstendig opp i luften. Mm. Og det er ikke et emne vi ønsker å gå i dybden nå, men der finnes andre, jeg vet også på endtime.net, også på Light Channel og andre kanaler, Amazing Discovery, som netop forklarer dette her emne. Ja. Det er noe som syvende adventisternes profetier, det er ikke noe vi har funnet på, det er en profet som bygger på Bibelen og som peger, og det står vi for 100%, fordi vi vet at det kommer til å ske. Ja, fordi vi har tillit til Guds ord som åpenbarer dette for oss. Så ønsker man at studere dette emne, så er man jo velkommen til at kontakte oss endtime.net. Nu er du begyndt at bevæge dig i den sidste del af dette program, og det er så løsningen. Men hvis du lige endnu en gang kort går igennem årsagerne, hvorfor er man nået til den situation, vi er i dag? Hvad er det, der er de bagvedliggende, nu bruger jeg det udtryk, motiver og årsager til, at alle disse finansmodeller og verdensøkonomi lagt sammen, at det er nået til denne konklusion, at den vil
kollapse, den vil implodere. Og hvad er det rent menneskeligt set? Har Bibelen noget at sige om det? Ja, så jeg tror vi har beveget os lidt ind på det allerede, og du kan godt se at vi har jo snakket om den usikre måten som de driver aktiemarkedet på, aktiespekulation, hvor du ikke kan vite hvad som kan ske i morgen. Pludselig over natten så kan det ske en ændring, hvor du mister dine penge. Og så har vi også snakket om dette at banken har satt ned lånene, altså renten på lån, så langt nede at mange mennesker har tatt lån. Og de har så mye lån at når denne krisen kommer, så står de på bar bakke. Og derfor så vil jeg vil, før vi slutter, så er jeg helt sikker på det at jeg får sagt det, så vil jeg si det at det som er viktig nå er at vi appellerer til mennesker til å prøve å komme seg bort ifra den økonomiske krisen som du måtte være i. Hvis du er i byene, så selg det du har i byene, for der får du masse penger for hvis du har en leilighet eller et hus i en by. Og så flytt ut på landet hvor du kan kjøpe noe som er billig, så du kan gjøre deg fri for gjeld. Og hvor du kan, fordi når en økonomisk krise kommer, så vil det bli stort opprør. Når folk ikke har mer penger, og når folk ikke har mer mat, så blir det stort kaos, og det blir drap og tyveri og alt mulig som du kan tenke deg kan komme i kjølvannet av det. Og igjen vil jeg understreke, det kunne godt lyde som science fiction, når Hollywood fremtidsfilm. Det er et scenarie, som vi presenterer her, som vi også to spekulerer i. Men det er også derfor, vi har besluttet at lægge den store vægt og den store del af dette program på de fakta, som vi har samlet fra de forskellige nyhedsmedier rundt omkring i verden, som netop påpeger på disse begivenheder. Så om man tror på Bibelen eller ej, så er virkeligheden, som det bliver beskrevet i dag af disse finansfolk. Om man tror på en kommende finanskrise eller ej, så behøver man ikke at gå mere end til 2008, og det er 10 år tilbage, og se, hvordan verden så ud dengang. Og vi ved ikke, når det næste kommer. Ja. Hvad var det, der var årsagen til, at finanskrisen kom? Har verden forbedret sig på den personlige niveau? Du var lidt inde på aktiespekulationer. Hvorfor er disse mennesker, som spekulerer i disse aktier, velvidende, at de kan være årsag til, at tusindvis af mennesker mister deres job, at de kan miste deres indkomst, og de kan miste deres hus og hjem. De kan blive sat på gaden, hvad der er så sket, og både i USA og mange steder rundt omkring i verden. Hvad er det, der driver dem? Kan du med et ord eller par ord, hvad er det, der driver disse mennesker til at handle, som de gør? Du tænker på de, som styrer med økonomien. Dem, som styrer, dem, som handler, de store aktionærer på verdens store børsselskaber. Ja, nej, jeg tror Bibelen har åbenbart det, og jeg har allerede påpekt det, fordi at de blir lurt av sjøgens trolldom. De, som handler med sjøgen, de blir lurt av sjøgens trolldom. Så den katolske kirke har en så smart strategi, at de som handler med sjøgen, de forstår ikke at det er blitt ført inn i en snare. Men hva er formålet, sjøgens formål til? Fordi den sjøgen ønsker å ha kontroll. Den ønsker å ha en ny økonomisk orden hvor de sitter og regulerer markedet. Og det ønsker de, og det er nok det som også Pave Frans kommer med. Men Bibelen åpenbarer at det vil ikke gå slik som de ønsker. Det vil bli et totalt økonomisk kollaps. Og derfor så vil jeg si at når vi har tegnet her om hvordan aksjemarkedet er her, ikke sant? Så regner folk med at kommer det et kollaps, så kommer de seg opp igjen. Men til slutt så blir det sånn at det kommer seg ikke opp igjen. Det er det som er tankevekkende. For Bibelen åpenbarer her at det vil bli et totalt økonomisk kollaps. Det er det siste som kommer, liksom. Og lad os beskrive kort med nogle få ord, som vi kan lade os lave måske en lille brainstorming. Hvad betyder det en total økonomisk kollaps?
Bibelen påpeger en af de tekster, som jeg kommer i tanke om, det er, pengene vil miste deres værdi. Ja. Og hvad vil det ske med din, hvis du da i denne situation har mye gæld, og du ikke får solgt dit hus, du mister jobben, så ved du at hvis du havde håbet på at sælge dit hus, og du får kanskje, du kunne få 10 millioner, og så får du bare 1,5 millioner igen. Eller ingenting. Eller ingenting, fordi du får ikke solgt det. Og vi ved at matvarene, prisene på matvarene vil jo stige, og rentene vil jo stige højt op, ikke sant? De som har masse lån og renter. Og så vil jeg læse en tekst fra Jakob her, som forstærker det vi har læst her fra åpenbaringen. Fordi at det, ved to eller tre vittner så skal en sak stå fast. Så vi læser bare nogle få vers her. Og nå, dere rike, gråt og klag på grund av alle de ulykkene som skal komme over dere. Rikdommen deres er fordervet, og klesplagene deres er møllspist. Gullet og sølvet deres ruster bort, og rusten deres skal være et vittne mot dere og skal ete opp kjøttet deres som ild. Dere skal samle deres skatter, legg merke til, i de siste dager. Se lønnen arbeiderne, til arbeiderne som har høstet åkrene deres, den lønnen dere har holdt tilbake ved bedrageri, roper ut, og ropene fra høstarbeiderne har nådd Herren Sebaots ører. Dere har levd i nytelse og luksus på jorden. Dere har fetet hjertene deres som på slaktedagen. Dere har dømt, dere har drept den rettferdige. Han kan ikke stå sig imod dere. Så det fortæller. Selv om disse businessfolkene har lurt mange, og har blitt rike selv, har hatt luksus, så kommer det en oppgjørsdag, hvor alt ville komme frem for dagen, hvor de må stå til regnskap for sitt liv. Og derfor så er det viktig, om vi kommer i en økonomisk vanskelig situation, så skal vi ikke lure oss frem til smarte løsninger som sætter andre i en vanskelig situation. Vi skal opføre oss som gode kristne, som tar de belastningene som måtte komme. Og jeg vil oppfordre nok igjen til dere som lytter til dette her. Prøv at finde løsninger. Be Gud om hjælp til at komme dig bort fra byen og sælge det du har ut på landet og køb det, slik at du kan være fri i det du gør og fri i Herren. Når vi afslutter dette program her, så skal det igen understreges, at det her det er et endetidsscenarie. Så når vi taler om den endelige finans, hvorfor peger vi på det? Er det bare en af de mange begivenheder, som verden vil blive ramt af, og så vil verden på et eller andet vis komme sig igen? Eller er det et endetidsscenarie, begivenhed, som vil være afgørende for verdenshistorien, som ja, vi ved, kender? Vi kender jo til virkningen af en økonomisk nedtur. Det er som en dominoeffekt. Hvis for eksempel USA, då, som har så mye gjeld, de kan aldrig tilbakebetale det. Hvis de går ned, så vil det påvirke alle de andre. Og derfor så må vi forberede oss på en sådan en krise og følge de rådene, som vi har fra Guds ord. Så dette her er et advarselsbudskap for alle, som ønsker at lytte og handle som Bibelen. Dem, ja, som hører dette ord, ja, og handler. Ja, vi må, for å si det sånn, vi må gi akt på undervisningen fra Guds ord, for å komme best mulig ut av det som ligger nå foran. Det her var kun et kort oppsummering, nesten i galopp, men jeg håper vi har i hvert fall brakt noen tanker opp, og der er noen som ser dette program, som ønsker og har fått interesset vekket til at vide mer om disse ting, som sagt. Vi kan blive kontaktet, hvis man ønsker at studere disse ting mere. Og vi ønsker, at alle, som ser dette program, vil vågne op af dette dødsens søvn, som har lagt de fleste mennesker, i hvert fald her omkring os i Vesten, også i Danmark, op, inden det er for sent.
Takk for nå, Abel. Lige måde.